over den anden bil nu. Skildpadderne. Hvad gør du? Nej, jeg ved ikke, det med Filipine. Hvordan ser en krokodille? Wow. Ej, hvor er den altså sjov. Jeg har aldrig, heller ikke i fjernsynet, når jeg set sådan noget. Nej. Det er skarpt til. Ja, det ligner en krokodille, der har fået en... Man har suget luften ud af hovedet, eller sådan et eller andet. Nej, at den er gået direkte ind i døren, så er det bare så slam. Se på Gi, og nu lukker øjnene. Se, så på noget. Det er jo hyggeligt at høre på noget. Jeg kan lige se det.